Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der laver vi en collab. Er det det? En collab med Mikkel CP, også kendt som Mester Jojo. Og vi læser mine kommentarer sidst, som hans video er lige ved at uploade. Men han kommer og laver i hvert fald også en video. Men vi skal bare i gang med videoen. Vi ses. Vi skal lave en collab med Mikkel. Yeah! Hvor vi læser mine kommentarer, og det er overført. Hvad overført stadig? Okay, så klipper vi fucking lige videoen. Hvad er sker? Vi klipper lige videoen. Åh! Oh! Nej, det kan vi ikke. Er du færdig? Nej. Vi klipper. Ja, vi klipper. Vi ses lige om lidt igen. Pøj, pøj, folkens. Og vi ses lige om lidt. Er vi? Nej, du skal jo ikke op til. Jo. Nej, for vi skal jo læse min kommentar, du. Men så er vi endelig fucking klar. Jeg tror, vi ventede en fucking halv time på, at den der gad overføres. Og virker det ikke engang. Det er lort. Så bliver jeg også i tvivl. Vi skal optage en ny video, bare for det fest. Men vi starter med din. Ja, vi starter lige med min. Så derfor skal vi læse mine kommentarer. Så vi skal bare lige herinde på YouTube. Og så går vi ind. Så går vi ind under Mr. Fido. Jeg havde virkelig nogle gange mine kommentarer, de fucking til. Men ja. Den er fucking hård, mand. Det er det sult, du er? Ja, jeg gør det her sult et bækket. Ja. Okay, den elsker jeg, den skal jeg lide. Hej alle sammen, det er Fido her. Det er åbenbart ikke sige, så lyden er ikke særlig høj. Kun så en like, I kan like. Høre mig særlig godt, så det er bare lige det. Så må I bare nyde videoen. Vi ses igen. Og sult! Videoen, den bliver... Ej, virkelig. Okay, der kommer en kommentar. Der kommer en kommentar. Mikkel, han skal... Jeg kommentar. Shoot! Dan! Men jeg vil gerne være dum at sige noget, når vi ikke kan. Hvis nogen ser det her udenfor i virkeligheden, lad være med at gå op på det, ligesom jeg gør. Det fucking... Hvad skal det være farligt for? Det fucking... Han er så dum. Prøv at kigge. Prøv at se. Det kommer en revn. Lige der. Se, hvad han gør. Han siger, drenge og piger, lad være med at gå op på det her, som jeg gør her. Det streger han selv om på det. Ja. Det her er ude i farven. Ikke en skid. Jo, det er. Hvorfor er det? Fordi vi er ved at falde i der. What? Hvad er det? Ja. Drenge og piger. Jeg undrer mig bare over det der, mand. Nej, Jannik. Fuck. Der! Det skal vi ikke gå ud på, Jannik. Fordi Jannik kan hende den sten, og så kommer han ned. Don't do that. Don't do this at home. Don't do that at home. Don't do it. Ikke gå herud. Isen den knækkede, seriøst. Altså, det må ikke... Heller ikke nogen kommentar her, men et like fra mig. Kommer nok op der. Jeg er fucking god til det der. Altså, jeg, til sidste videoen, der lander jeg også. Eller på knæene. Det så jeg ikke. Jeg så ikke hele videoen. Både på sprunget helt. Det er helt til sidst. Bare der. Bada! Skin hold. Ja, det er fucking hold. Det gør det ikke der. Er det hoppet? Er det hoppet?
laver du det nu? Ja, nu laver jeg det så. Nej, det gør jeg ikke. Den er grøn. Fucking hårdt, det der. Mhm. Solen skinner også dejligt. Hvordan er det lige her? Så jeg bare sidder og kigger. Hvad fanden? Det kunne jeg ikke vide af. Hvad er det? Hvad gør det? Eller det, jeg tror ikke, det var mig. Hvordan fanden var det? Nu gør du det. Ej, du var faktisk tæt på din skrue. Hvordan var det, du spredte benet så højt? Prøv lige, jeg kan godt. Se, lander den. Det er lavet skrue. Det er lavet, ja, prøv at se. Se, jeg lander den. Du lander den, så jeg sidder på knæerne. Du er så tæt på! Jeg lander bare lige på benet. Jeg lander kun på knæene. Hvorfor du er så god til det? Hvorfor du er så god til det? Jeg bare øver mig. What the fuck? Hvad? Se. Hvad? Kan bare ikke lande. Se, hvad der. Du kan se, jeg røv. Nå, skal jeg om... Hvad står før? Den får to lag! What the fuck? Hey. Jeg får bare mange flere. Fuck dig, mums. Fuck it, man! To likes! To likes! Der er fucking ingen kommentar. Et eller andet. Jo, han gjorde. Han gjorde sådan en bombe herinde mod mig. Hold på. Så blev jeg sgu nødt til at råbe et eller andet. Okay, jeg skal altså lige lave min intro. Ja. Men prøv lige gå ned. Du skal gå ned til den der bottle. Den ved jeg, der er en. Den der hedder bottle flip. Den der på, så jeg har det. Så læser hun. Ja, prøv at se. Du sagde, at du kan gøre det. Haha, du er ikke god. Og så skriver Jens, så. Ja, du er ikke god. Og de kan ikke finde ud af at stave begge to. Ja, du er sej. Altså, det er S-J-E. Nej, S-E-J. Hej, så er jeg så om at velkommen til den her video. Så, tja. Søs, jeg laver kapflip til. Så, kapflip. Hvad er det, når den slutter? Jeg ved ikke, hvad der sker. Så lavede jeg en cap. Jeg lavede en cap lige inden den sluttede. Okay, så den er jeg det. Så lavede jeg en. Og nu går den! Hvad siger de andre? Det var sådan. Men den stoppede lige! Nej, den har ikke fået nogen kommentar, men jeg får bare ikke aldrig nogen sådan. Nej, det er fucking sjovt! Så hvis du skal prøve at se den. Jeg får et chok af min far. I tænder kø. Far! Så er det jo helt igen. Det er mig igen. Hvad? Ja, men jeg så bare med. Altså, jeg laver en video der. Okay, vi kommer straks tilbage. Vi går ud og køber et løbehjul, så vi klipper lige videoen igen. Og vi kommer straks tilbage. Vi klipper nu, og så når vi har fået tøj på og hentet i løbehjulene, så kommer vi. Vi ses. Hej hej. Så er vi kommet ud for, at vi har fået løbehjulene. Og jeg får min handsker på. Ja, han har. Men lige nu er vi i hvert fald bare udenfor, så skal vi køre på løbehjulene. Så klipper vi videoen, indtil vi er deroppe. Det tager 15 minutter, Vi klipper, når vi er deroppe. Vi ses, så vi er lige oppe. Ja, det er min. Hvor lang tid tror du, det tog? 15 minutter, som de er. Ja, cirka 5 minutter. Men altså, jeg vender kameraet rundt, så I kun kan se foran ud. Og så sætter jeg lidt musik på. Fordi vi kører nedad. Så ja.
med en bil. Det var mega sjovt, var det ikke? Men det var ikke det, lige det, I havde tænkt jer at se os. Jeg skruer altid ned for lyden, og så sætter noget musik på. Så ved I det. Men er der ellers andet? Okay. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I godt kan lide videoen, så giv den et kæmpestort like. Hvis I ikke kan lide den, så giv den et dislike, og så skriv ned i kommentaren, hvorfor I gav den videoen et dislike. For jeg kan altid bruge konstruktiv et eller andet dims. Men ellers så må I bare have det super dejligt. Og hvis I er nyt videoen, så er det bare godt, så må I bare have det super flot. Eller nej. Hvis I kan lide videoen, så er det bare godt, så må I bare have det super flot. Nej, super godt. Vi ses! Så må I bare have det godt alligevel. Men så husk at skrive ned i kommentaren, hvorfor I giver videoen dislike. Men vi ses. Farvel. Vi ses. Lige om lidt. Eller nej, vi ses. Vi ses i næste video. Hej hej.